Dig lige her, du skal sejte hen. Giv vi ind på sig. Vi trækker foran, så kan du give gas. Okay. Hej. En, to, tre. Thank you! Vi skal ikke sejt til her. Shit. Det hjælper vi nok. Der er sejt til, når jeg bare står og står sådan. Op. Jeg kom for stejl ind, da jeg lagde den. Ja.
Det var sgu ikke godt tomme og tilrettelagt det der. Sæt. Det er sympatifast kørsel. Åh. Oh.